så er der både kaffe og vitaminer for ej at glemme den fantastiske, jeg vlogger skat undskyld, ja, den fantastiske Møllerstrand. Uanset hvad I har opfattet af review-videoen inde på Instagram, så synes vi jo, at den er helt fantastisk. Nej. Det er da for sjovt. Nu skal jeg til at kalde jer skat. Det er da halvt sjovt. Hvad hedder det? Det er lidt specielt, fordi det er en oliekonsistens, men citrussmagen tager virkelig det hele. Men det er en rigtig god idé, lige umiddelbart efter man lige har taget shottet eller skeen der, at man lige får noget at drikke. Fordi ellers så bygger den der oliekonsistens sig bare i munden, og det er den, der bliver en lille smule speciel. Kæft, det er den heldige vinkel, jeg har fået nu. You are welcome. Ikke? Lille ske, bum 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 bum, ups. Det smager fantastisk. Og så er der den der. Det er jo virkningen, der er vigtig. Ej, gutter, virkningen. Ej. Godmorgen gutter, så er vi ikke helt i gang nu. Men det kommer vi lige om lidt. Jeg tager lige noget morgenkaffe. Og stener lidt. Og så får jeg noget tøj på her. Vi skal nemlig på julemarkedet i dag, ude på Bernadottegården, skulle jeg til at sige. Nej, det er et plejehjem i Hedsund. Ude på Bernstorff, er det inde på slottet, skat? Ja, det tror jeg. Ej, jeg tror, det er stillet hovedet op udenfor, ikke? Det ved jeg ikke. Det er Joachim, der har inviteret på Bernstorff Slots julemarked, og det bliver, og vejret er sindssygt godt i dag. Så mens vi lige får noget tøj på her, så vil jeg spole tiden tilbage til, da vi var i Jylland sidste gang, og vi var ude i min mosters juletræ og finde græn. Det er blevet tid til at have vandrestøvlen på, og de har faktisk ikke været brugt siden sidste december, det er lidt pinligt. Men nu er det nu! Det er da aldrig husket, at de holder lige til. Åh, fuck. Kan du huske, at jeg snakkede om sidste år, der skavede de lidt der ved helm? Ja. Det tror jeg, vi skal udsættes for igen. Det bliver spændende. Har I set strømpen, gutter? Tjek den. Lululululu. Det føles godt. Det er ligesom sådan en god skistøvle. Klar til at fucking vandre ude i juletræerne. Ej, den er god. Når han på, så gør det ikke noget. Oh, fuck. Der er ikke noget værre end sko, der skavler. Og så kan man gå og tænke over det, i stedet for bare at nyde naturen. Dur ikke. Skal jeg prøve at se, hvor man nu er, jeg har på? Og de skavler bare ikke engang. Så er vi sat og nemme på vej ud i juletræet. Jeg kan se, at han har fået grus på. Ja, nej, det ser så fint ud. Jeg glæder mig. Har jeg sagt, at jeg glæder mig til at komme ud i naturen? Ja. Det er altså for dårligt, at vi ikke har gjort det noget mere. Vi trænger også. Ja, vi er også helt vildt. Nu skal skat, nu skal jeg nok lige lade dig køre, ikke? Mærk, hvor godt det bare er. Skal bare trække vejret. Hvad siger du? Der lugter af muljord. Ja, der lugter af muljord og bare frisk luft, og der er bare efterlækkert. Jeg er ret sikker på, at jeg fik sagt det sidste år. Jeg siger det gerne igen, men moster hun er juletræsavler. Så det her, det er jo prime time for hende og familien. Og hvad kan man sige, fordi at de jo skal have fældet alt, hvad de har gået og pyntet på. Det skal de have fældet nu her, så de kan få det solgt. Og så plejer vi, og det har vi gjort alle år, jeg har levet. Så vil vi lige herovre plukke et juletræ, lige finde lidt lækker græn. Har jeg zoomet ind egentlig? Ja, ja, der er zoomet totalt ind. Kan lige zoome lidt ud. Så, nu skulle der nemmere have lidt øjenkontakt her. Hvor skat, er du med? Du elsker også at være herude, skat. Ja, det er super. Nu er vi fandme så heldige, at vi kan se. Nej, nu kører de for fanden! De kan ikke køre væk jo! Vi kan se dem in action. Det er fordi, sådan nogle juletræsmaskiner. Jeg kan godt sige jer, gutter, de er bare ikke for fucking sjov. De er effektivisering. Når de paller dem. Ej, det er altså spændende, der. Ja, hej hej. Så sidder min moster deroppe, 1,5 meter høj landmand.
Nu kommer vi til en anden maskine her, som er nettemaskinen, og den er sjov. Det er altså, hvad den ikke kan. Eller den kan net, men den kan godt effektivt. Det er ikke en meget større videnskab. Jeg ved, de har sådan nogle ude hos på julemarkedet og sådan noget. Så det er ikke en meget større videnskab. Men så har vi noget her, der trækker den og siger bup. Bup, bup. Tror jeg. Vist nok. Ser vi det lige in action her. Min moster, hun bakker med juletræer i traktor. Der står en mand ovenpå, der er fuld tillid til hende. Det er fucking sindssygt. Ja, det kan sgu godt være. Ej, det er fucking sejt. Jeg synes, min moster er sej. Og Lars, det er min onkel også. Men min moster er 51, har jeg sagt det. Vi er ankommet til... De har hovedpuder derinde. Og det er et par måneder siden, du sidst har fået en ny hovedpuder. Det er præcis jo. Hold kæft, det skal vi have gjort noget ved. Vi er ankommet til Bernstorff julemarked, og det er usandsynligt. Det er virkelig stort, og der er virkelig mange interessante boder. Jeg sagde ikke ligegyldigt. Det gjorde jeg ikke. Jeg sagde interessante. Og det vi har os her, det er en omgang. Vi skal jo have lavet noget, vi kan anmelde. Joachim, han er godt i gang med lige, hvordan er brødet? Ja, brødet er brød. Gløggen til gengæld den her gang ser... meget lovende ud, meget lovende. Og ja, Frederiksen, er det en pølse, du har liggende der? Det er det faktisk. Selvom der jo kun er én kæmpe medister, jeg elsker. Jeg har jo ikke været en pølsepige før. Vi vil godt sige undskyld på forhånd, der blæser en strid pelikan, og det vil nok kunne høres. Er det review? Er det meningen, man kun skal se vores hære? Nej, men det var ikke større, det sted, jeg lyste. Så siger vi skål og tillykke. Skål. Tak. Glædelig jul. Ja, fucking tak. Ej, hvor er den sød på den gode måde. Men det er ikke rosiner, der er i her. Det er en form for bær. Jeg tror, rosinerne er nede på bunden, for der er ret mørkt dernede. Det er sgu da tranebær, der flyder der. Er det det? Ja, det er tranebær. It's cranberries. Ej, den er god. Ej, den er bare... Og kun 40 kroner den her gang. Det er 45. Vi fandt jo så ud af, at man kunne returnere glasene. Og få penge tilbage? For så på en 50'er tilbage. Nej, hvad? Yes. Det har jeg da ikke fundet ud af. Det skulle han da sige, idioten, der stod bag disken. Det vil sige, at princippet har vi givet 50, fordi der er krus, vi ikke tog med hjem. Lige præcis. Det er løgn, det var pandkrus. Den inkompetente unge medarbejder, der stod bag disken, han kiggede bare dødt ud i luften og sagde, hvad vil jeg have? Ja. 100-200 Hvordan har du fundet ud af det? Niklas. Ja. Kollega. Ja. Han har fortalt mig om det. Fordi de normalt så udleverer de også røde billetter. Sådan, så der ikke bare folk, der rundt og samler kros. What the fuck? Ja. Han har da ikke gjort sit arbejde ordentligt. Nej. We have been fucked in the ass. Så skal jeg tage det ikke inden den her vlog også. Skatter for satan. Jeg har lige fældt juletræ. Jeg siger ikke, jeg er stærk. Jeg siger bare, at træet er lille. Var det ikke dumt sagt, Skan? Jeg siger ikke, at jeg... Du siger ikke, du er stærk, du siger bare, at træet er lille. Ja. Det er godt noget andet, der er stort, ikke? Lavede du lige en penis-joke ud fra et grantræ? I don't care. I approve. Ej, de er fandme fede. Men jeg er altså mest til de der Michael Kvirum-træer. Men jeg kan ikke gå forud. Jeg har lovet for at vise. Nej, det er ikke ud. Er det ud til min altan eller din altan? Det kunne være begge dele. Ja, det kunne godt være nemlig til. Jeg har noget Michael Kvirum herhenne. Det er nok kun med det. Du er altså lækker lige nu. Jamen, og mine briller, de sidder helt inde. Det er fordi, jeg fryser. Jamen, der blæser virkelig over her. Nej, jeg griner med dig. Ønsker du dig en skal du huske på? Ej, hvad er det for en Ben Minnesau, du har der? Så har vi en. Så kan man lige folde den ind. Har du bare den? Det er sådan en, min mand han har. Hold da kæft, mand. Prøv at se, hvor perfekte de her er. Er det ikke rigtigt? Det er så perfekt med de her kram. Jeg kan slet ikke være mig selv. Altså, er de gode? Ja, men bevares. Det her lille perfekte træ, det er da opret. Det skal da ikke være med det. Jeg elsker den her. Men hvem kan lide perfektionisme? Mig. Det her, det er overvejet. Det var derfor, jeg fandt dig. Therese, det her det er en til stue. Måske.
Okay, det hedder med mig, hvis jeg kan sige det. Det er ind til stuen, måske. Der skulle du virkelig have nogle af mine store julestjerner her, hva' mor? Til at dække det hul. Det får du da bare. Kom, så skal jeg vise dig nogen. Hey, du er god til at finde træer. Hvad er det, vi kalder mine der nogen? Vi kan bedst lide Nobelis, fordi den har sådan lidt nogle blolly-agtige nåle, føler jeg. Eller sådan cirka... agtig. I don't know. Åh, ja! Hvorfor har I ikke bare dem her på arbejde? Til hvad? Jeg er bare sådan, når jeg skal flække... Fuck, den er kvivet. Den er altså ikke helt god. Åh, det er en god vinkel, det her. Lige til en B-roll. En god b-roll, skat. Fuck, en smart pindesav. Ja, den er god, den her video. Med kogler og hele svinderiet, du. Hvorfor? Har du samlet brænde, eller hvad? Den er god. Ej, den er også fin. Ja, kan du se det? Altså, har I pudset jeres briller, eller hvad sker der? Hvem er det, der har våben? Værktøjet? Undskyld. Ja, den er ikke helt god, vel? Den er lidt for kvivet. Lige kendt den på knækket. Det er en pølsejoke. Okay, film lige mig først. Det er nogle ordentlige kogler, ikke? Så er det sjovt, fordi det er nogle ordentlige kogler. En grænkogler. Forstår du den? Det er ikke mig, du skal fotografere, det er kogleren. Frikke, du skal lige herover og save. Kom. Ja. Kom så. Sav. Der er savepine. Ja, du skal save den der derovre. Og det var ikke reservepine, men du skal bare save. Sav den der derovre. Kom nu, sav. Crossfit, skat. I morgen, hvor mange? Every minute by the minute. Ja. Kom så, Frederik. Du har bare et problem, når den er så skæv nede, ikke? Ja. Den er god for oven, men den er lidt skæv for neden. Og det duer jo ikke. Den kan jo ikke komme i noget hul, jo. Man vil bare sætte min en syltepotte, du ved. Ja, når jeg er syltepotte. Det kan den godt. Jeg behøver ikke tage den anden top, gør det den lidt bare. Så blev vi enige om det. Ja, men det er svært at gøre et valg. Det er ligesom første gang. Det er faktisk ligesom første gang, vi blev sendt til søsteren Grene med min lillebror. Så vi behøvede slet ikke spørge. Vi måtte få alt, hvad vi ville. Og så kunne vi ikke vælge, så valgte vi tre ting hver. Ej, det valgte godt nok lidt mere. Fire ting hver. Men nej, det kan ikke gøre. Men det der med, at I bare måtte tage. Ja, det er lidt det samme slaraffenland herude. Jeg må tage alle de grimme. Der er ingen, der stopper mig, vel skat? Jo. Hvem? Nej. Hvem? Ja, okay. Har du noget at skulle have sagt? Jeg elsker dig. Øj, de er kolde, de tykke kinder. Du har en kold næse i hvert fald. Ja. Den der jødehat der. Jødenæs. Jeg elsker det. Jeg elsker at være ude og fælde træer. Det er elsker du det ikke om, Asger? Jo. Woo! Af fri vilje. Lalalalalo, sav i en pynt. Nå, det laver du til hverdag. Hjælp. Woo! Pynt. Lalalalalalo, sav i en pynt. Lalalalalalo. Kan du ikke lave den der Fortnite-dans? Eller den her? Med økse? Okay. Ej, lidt voldsomt, ikke? Ja. Det er altså svært. Det er altså lidt. Det kan godt være lidt svært at manøvrere rundt, fordi man kan blive så begejstret over, at man finder en fjollet pind. Hvad er det nu? Okay. Vi går efter noget græn til potterne ude i på altanen. Så kunne jeg godt finde på at lave sådan nogle grængirlander. Nu gjorde jeg lige sådan her med armen. Sådan nogle grængirlander på sådan noget naturhøragtigt tråd. Jeg tror ikke, jeg vil have juletræ indenfor i år. Eller det ved jeg ikke, vel. Jeg skal bare have en masse pyntegræn. Ja, vi finder pyntegræn. Ej, nu skal jeg fandme tisse. Kæft, det er dårlig timing. Jeg skal tisse! Ej, det er forbudt over herude. Nu gør det bare bag et træ, ikke? Ja, er det den her? Ja.
Se, vi har bare fået fuld sol i dag. Ej, det er lækkert. Og så er julemarkedet herinde. Vi har efterladt julemarkedet efter godt en halv time. Vi skulle lige have en pølse. Vi har rundet en time nu. Har vi rundet en time? Har vi været så længe? Vi har fået en pølse. Skal vi gå ned mod vores bil? Vi har fået en pølse. Vi flyver nok dernede. Vi har fået en pølse. Vi har fået en pølse. Som vi har spist med det samme, en grillpølse. Men så har vi også fået en kæmpe oksepølse. Vi har endelig fundet noget, man kan spise, og nu har vi smagt alle pølserne, og det var selvfølgelig den her i pølseenden, pun intended, som vi skal have med hjem, en oksespeje. Ej, det er lækkert der. Og så har vi købt noget spændende jokke her med shoppet i dag. Oksepølsen, kan du prøve at vise det andet eventuelt? Ja, det var lige før, det var sådan en interview med mikrofonen skrift. Jeg så den i øjnene, jeg kan ikke finde skid. Så har vi fået sådan en her. Hvad var det nu, der hed? Døbelse til sylte. Ja, peberrod og trant, tror jeg. Peberrod og kirsebær dyppelse til sylte. Til sylte. Ja. Så nu tror jeg nok maderkongen, han skal hjem og lave mader. Vi skal have mader til aften, så det er det. Ja, det tror jeg nok vi skal. Det er sjovt med det rugbrød at tale om. Det er Niklas, han har sagt det til hele sin familie og hele sine venner bekendte, for de skulle ud og købe det. Ja. Sådan så de fatter, at det ikke skal være en begrænset periode. Nå, ja, nej, det skal være populært. Altså det skal være så det er blevet lanceret i den her uge eller sådan noget. Og det skal bare rives ned fra hylderne. Så nu skal vi skal ned og købe specielt rugbrød nu. Ja. Også. Danmarks bedste køberugbrød. Ikke bagerugbrød. Ikke bagerugbrød. Det er der ikke nogen, der slår bagerugbrød. Jeg gentager, hvad Jørgen siger. Det kunne godt være, man godt kunne høre, hvad han sagde. Ja. Ja, jeg tror, det her det bliver årets høst. Vi har en halvgrim kvirum, en halvtyk kvirum, så har vi det almindelige træ, det har Joachim valgt, og så har jeg en masse stikker javrter hernede i. Det er virkelig godt, vi har en bagkant. Om en time skal vi være hos mine bedsteforældre og spise frokost. Og havde vi ikke haft den, så blev mig og min mor nok vind. Jamen, nu saver hun igen. Nu er vi i gang igen. Men Joachim, han har sat i arbejde. Det gør det faktisk lidt nemmere til jer, der har mænd, der synes, det her det er sådan et røvsyn. Sæt dem i arbejde, det kan de godt lide. Ej, den er altså også god. Der var lidt træ. Hva? Oh yeah. Ja. Jeg synes altså, vi har fortjent en varm kakao nu. Ja, det kan vi sagtens få. Og flødeskum. Ej, okay. Og chokolade i rundt om. Har vi noget flødeskum og noget chokoladeskum? Ja, så skaffer vi det til dig, skat. Alt for dig. Tak for dig. Tak for dig. Prøv lige at sætte den. Ja, bang! Nu kommer det store. Hvad har vi egentlig tænkt os? Nu kommer den store test, hvor at vi skal have al vores gran ind i yrsepigen. Men der har vi heldigvis pakkemester Joachim med. Jo, det tror jeg. Jo, men tror du, vi kan have Mathias' også? Nej, det er jo ikke. Men hvad er det, du giver nu? Bare skal vi ikke lige først vores? Jo. Og det er derovre jo? Ja. Okay. Ej, de er døde. Så når man har sådan et gammelt afdanket stykke singletøj, så kan man pakke det ind for at dække drysser med nåle i bilen. De er kraftedeme, der er smart, gutter. Det tror jeg, det er noget, min mor har opfundet. Det er lidt ligesom, når de netter træerne, bare hvor det ikke kan drysse simpelthen. Er det, vi prøver? Hvor skal jeg have det her hen, så? På skødet. Okay, jeg skal lige sikkert se på først. Skal I have madpakker med? Hvad siger du, mor? Skal I have madpakker med? Ja, vi skal lige have lidt til færgen. Så er det lidt blevet fristet til at købe et eller andet åndssvagt i barrasse. Lorte mad. Det er det, vi gør. Vi har både skyrboller. Ja! Godt arbejde her, gutter. Det synes jeg altså. Også dig, Svendsen. Du er også en, der har godt arbejde. God tålmodighed med dig. Ja, det er også dejligt. Det er heller ikke problem, hvis man ikke har tålmodighed. Nej, og det er derfor, vores far ikke er med. Ikke? Hvad sidder du godt, mor? Ja. Svendsen. Jeg har hygget mig og dufter til noget dejligt græn. Et harpik, så. Jeg synes, jeg har en dejlig varme i kinderne. Sådan sjøder noget. Jeg må bare sige, hvor er min lille kulør? Fordi jeg har sjøder noget. Se, så er det eventually. Everyone knows that Christmas should be white.
Ikke? Så er vi, nu er vi i gang med det vigtige rugbrød herhjemme. Signatur. Men siger du, altså der står Gillelejehavn på det her, skat? Det her er samarbejde med Gilleleje. Jamen er det så også det her rugbrød, der er i Jylland for eksempel? Ja, det er det vel nok. Eller er det så et samarbejde med Østerhurhavn? Vi har bare udgivet rugbrød, som kommer nogle oprør fra Gilleleje. Og det er jo i Netto og i Jylland og alle mulige andre steder. Så man kan godt købe det i Jylland. Det kan være, vi skal have nogle beretninger fra rundt omkring i landet. Hvad signatur er der ved jeres signaturrugbrød? Det var det, vi skulle købe. Og så har vi nogle godter fra køleren. Men gutter, vi har altså snydt lidt hjemmefra, fordi det er faktisk dagen efter. Og Joachim har spist en halv pølse, en halv sylt. Og så er der lidt af det her lækre stads tilbage. Og nu skal vi have en rugbrødsmad igen. Og det er bare luksus. Og det er bare mega fedt, ikke også godt? Rugbrødskongerne. Har jeg lullet 3 gange i den her vlog, det tror jeg. Jeg tror, det er tegn på, at vi siger slutbrudt finale. Ikke fodbold. Nej, vi ser ikke fodbold, men at vi siger slutbrudt finale. Tak for i dag. Hvad hedder det? Get your man that can do everything. Vær nu lige med, ikke? Nå. Kan du bukke dig lidt, skat? Hvorfor det er altid mig, at man får hagen af mig? Ved du hvad? Nu skal du have skærmtid, du. Så du det. Så kan jeg da stå på tæer. Det er da nok nemmere. Chasse. Tak for i dag. Habar! Oj! Nå. Hvad er det, jeg plejer at sige? Møs. Ja? Hvad mere? Skal vi have en vidunderlig dag? Hvad? Er der mere? Jamen, jeg er sådan en mand, der gør ting for dig. Jeg hører ikke efter, hvad du siger. Perfekt, skat. Godt. Vi synes, det er dejligt, det er sådan noget. Kan I skabe jer en... Husk at like. Det plejer jeg altså ikke at bruge tid på at sige. Nå. Det må jeg selv vurdere, om den skal likes. Husk at putte bedre om det. Husk at subscribe. Nu tænker du stille. Nu står du bare så godt ud, mens jeg afslutter. Det var dejligt, at du så med. Det er vi rigtig glade for at skabe jer inden for rygende dag. Så ses vi igen meget snart, ikke også? Møs. Hej.